Moin. Plattdeutsch lernen. Plattlex Nummer 24. Und andere Sprachen in Plattdeutsche. Bornsprach Dansk. Dänsch. Prinsessen på Erden af H.C. Andersen. Die Prinzess ob der Aft von Hans Christian Andersen. Der var engang en prins. Han ville have sig en prinsesse, men det skulle være en rigtig prinsesse. Du was einst ein Prinz. He wollen Prinzess haben. Man richtige Prinzess schuldet wesen. Så rejste han hele verden rundt for at finde sådan en, men alle vegne var der noget i vejen. Du rejs he det hele verden så en to finde, man allerwegens was svært indvæg. Prinsesser var der nok af, men om det var rigtige prinsesser, kunne han ikke ganske komme efter. Prinsessen gav dat noch von, man oft dat richtige Prinsessen wären. Du kunne nicht hel und del achterkommen. Altid var der noget, som ikke var så rigtigt. Altid was du wat, dat nicht so ganz richtig was. Så kom han da hjem igen og var så bedrøvet, for han ville så gerne have en virkelig prinsesse. Den kam he wieder nach Hus und war so bedrøvet, will dat he gern en richtige Prinzesse haben wohl. En aften blev det da et frygteligt vejr. Det lynede og tordnede, regnen skyllede ned. Det var ganske forskrækkeligt. Ein oven wär dat en gräsig Wetter. Dat Blitz und Donner, die Regen geht durch. Dat war schierweg schrecklich. Så bankede det på byens port, og den gamle konge gik hen at lukke op. Da klopft dat an Tor von der Stadt, und der aule König ging hen, oben tausluten. Det var en prinsesse, som stod udenfor. Men Gud, hvor hun så ud af regnen og det onde vejr. Dat was en Prinzess, der guten Fürste. Mein Gott, wo sie udseh, so uden Regen und dat schlechte Wetter ruht. Vandet løb ned af hendes hår og hendes klæder, og det løb ind af næsen på skoen og ud af hælen, og så sagde hun, at hun var en virkelig prinsesse. Dat Water løb an ihr Haar und ihr Kleider runter, und dat løb rin in die Snuten von ihr Scheu und ruht ut der Hacken. Und dann sah sie, dat sie en wahrhaftige Prinzess was. Ja, det skal vi nok få at vide, tænkte den gamle dronning, men hun sagde ikke noget, gik ind i sovekammeret. Jo, dat war at vi noch in der Können kriegen, dachte die ole Königin. Man sah nix. Ging in det slårkammer. Tog alle sengeklæderne og lagde en ært på bunden af sengen. Nøm alle Bettwäsch runter und leg ein Aft ob'n Boden von Bett.
Derpå tog hun 20 madrasser, lagde dem oven på ærten, og så endnu 20 ederdumsdyner oven på madrasserne. Daarna nahm sie 20 Matratzen, legde boven op de aftrap, und dennoch 20 Dundäken boven op de Matratzenrob. Der skulle nu prinsessen ligge om natten. Da skulle die Prinzessin op i Nacht liggen. Om morgenen spurgte de hende, hvorledes hun havde sovet. An Morgen fragen sie woan sie slopen har. Og forskrækkeligt slet, sagde prinsessen, jeg har næsten ikke lukket mine øjne den hele nat. Fürchterlich schlecht, sagde die Prinzess. Ich habe hele Nacht meist kein Auge zugemacht. Gud ved, hvad der har været i sengen. Jeg har ligget på noget hårdt, så jeg er ganske brun og blå over min hele krop. Det er ganske forskrækkeligt. Gott ved, hvad du in Bett was. Ich hab wat Herzlegen. Du bin ich heil, brun und blau von ob'm heilen Lief. Das ist heil gräsig. Så kunne de se, at det var en rigtig prinsesse, da hun gennem de 20 madrasser og de 20 ederdumsdyner havde mærket ærten. Da wissen sie, dass das eine richtige Prinzess was, weil dat sie durch 20 Matratzen und 20 Dundecken der Abendmarkt har. Så ømskindet kunne der ingen være, uden en virkelig prinsesse. So feinfühlig kun kein ein anders als en richtige Prinzess wäsen. Prinsen tog hende da til kone, for nu vidste han, at han havde en rigtig prinsesse. Der Prinz nahm Dorno til sin Wief, denn nu wiss he, dat he en richtige Prinzess har. Og ærten kom på kunstkammeret, hvor den endnu er at se, der som ingen har taget den. Und der Abend kam in de Kunstkammer, wo nu noch sehen kannst, wenn kein ein mitgenommen hat. Se, det var en rigtig historie. Süß, das war en richtige Geschichte. Tid til at spekulere og diskutere. Tid zum Spekulieren und Diskutieren. Lyttede du nøje til denne historie? Hvad synes du? Hast gut Lust, wie du vertellen? Was denkst du? Var Andersen, der levede i det 19. århundredes kongerige Danmark, en, der mente, at aristokrater er mere følsomme og overlegne mennesker? Was Andersen, der in 19. Jahrhundert in Königreich Danmark lebt, ein der glaub, dat alle Leute wegvölligere Menschen sind, der über andere Menschen steht? Eller mente han, at denne historie var satirisk og samfundskritisk, som hans fortælling, Kejserens nye klæder? Schuldet vertellen, satirisch und Gesellschaftskritisch sein, so als sie vertellen von Kaiser sine neue Kleider? Det er trods alt med vilje skrevet for at være sjovt. Schreiben ist das jo mit Willen putzig. Hvad er din teori? Del de venligst med os i kommentarerne nedenfor på det sprog, du vælger. Was ist din Theorie? Wär so gut und deal das mit uns in als ein Kommentar einbaut in was für ein Sprach. Farvel. Tschüss.
Wees bedankt für drin kicken. Nicht vergessen, Leben ist Leben und Leben.